Så nu har klokken vist passeret 13, så vi sætter gang i oplægget, som skal handle om den sundhedsfaglige kandidatuddannelse. Jeg hedder Lene, jeg er studievejleder på Health Fakultetet, som er der, hvor den sundhedsfaglige kandidatuddannelse hører til. Så det er derfor, jeg er her og er i gang med at holde et oplæg, og vil fortælle en masse om den uddannelse. Med mig er også Emma, som lige kan præsentere sig selv. Ja, jeg hedder Emma. Og jeg læser selv på den sundhedsfaglige kandidatuddannelse. Jeg arbejder i vejledning sammen med Lene som studiemedhjælper. Så jeg kan nok også svare på lidt af nogle af de der studiemæssige spørgsmål, men også måske lidt mere til det faglige indhold på uddannelsen, eller andre spørgsmål, man så kunne have specifikt til uddannelsen. Og jeg har en baggrund som tandplejer. Ja. Godt, ja. Så Emma, hun er her både som vejleder, og så hun har også som studerende, og kan svare på alle mulige spørgsmål. Først vil jeg gerne lige have jer til lige at overveje, hvorfor er det, I er lukket ind i dag, og hvad for nogle spørgsmål håber du på at få svar på i løbet af oplægget? Fordi så lige om lidt, så går jeg i gang med det, jeg har forberedt, og fortæller alle de ting, som jeg regner med, I gerne vil høre. Og så i slutningen af det, så kan vi tage spørgsmålene, hvis der er noget, jeg ikke har fået svaret på, og Emma heller ikke har fået svaret på. Så det er sådan formen, at jeg snakker en hel masse, og så tager vi spørgsmål. Og Emma snakker også. Og vi har tænkt lidt over rækkefølgen også. Så det her er programmet. Først så kom de punkt, vi lige har været igennem, som er velkomstpunktet, hvor man skal prøve, vi prøver lige at tjekke, er der lyd på, og er vi her alle sammen, og kan alle høre, og der er ikke nogen, der har skrevet endnu i chatten, at de ikke kan høre, så vi regner med, at det kører. Så lige om lidt, så kommer jeg til at gå i gang med at fortælle lidt om studiets opbygning, altså hvordan er studiet organiseret, og hvad er indholdet. Når vi har kigget lidt på det, så skal vi snakke om, hvad er det for nogle kompetencer, man vil få ud af, hvis man læser den sundhedsfaglige kandidat, og hvad for nogle karriereudsigter har en uddannelse som den. Så kommer vi lidt ind på, hvordan man bliver optaget på den her uddannelse, og så vil Emma lige fortælle lidt om, hvordan det er at være studerende på uddannelsen, så I også får det perspektiv med. Og så er der ret god tid til spørgsmål her til sidst. Nå, den sundhedsfaglige kandidat, den er, har to linjer, man kan vælge mellem. Man kan vælge mellem rehabiliteringslinjen eller prioriteringslinjen. Overordnet set, så kan man sige, at formålet med den er, at den studerende kommer til at kunne arbejde forskningsbaseret med at udvikle sundhedsfaglig praksis. Så det er jo super bredt. Men hvis man tager en uddannelse som den her, så vil man få udbygget både sin sundhedsfaglige viden, men også sine færdigheder inden for akademisk arbejde med sundhed og sine kompetencer. Og målet er, at man bliver i stand til at varetage forskellige udviklingsopgaver og bliver rigtig dygtig til at arbejde systematisk og det, vi kalder evidensbaseret med beslutningsgrundlaget for at foretage for eksempel prioriteringer inden for sundhedsvæsenet, men også i forhold til rehabiliteringsindsatser. Og så kan man sige, ja, det er en meget bred uddannelse, der handler om at blive rigtig stærk i forhold til at have en forståelse for sundhedsfaglige område. Og der vælger man sig så ind i det efterhånden, som man tager uddannelsen. Man kan både tage rehabiliteringslinjen og prioriteringslinjen som fuldtidsuddannelse, hvor man læser en kandidat, der var 2 år, men man kan også vælge at tage den som erhvervskandidat. Så der er mange valgmuligheder. Man skal vælge linje, og man skal også vælge, om man vil læse på fuldtid, eller om man vil læse på deltid. Og det fortæller vi mere om lige om lidt. Prioriteringslinjen, det er sådan den originale sundhedsfaglige kandidat. Den blev oprettet i 1997. Og på prioriteringslinjen, der arbejder man med forskellige metoder, som bliver anvendt, når man skal lave det, der hedder Health Technology Assessment. Og hvad er det? Altså, jeg er jo ikke selv sundhedsfaglig kandidat, men jeg har læst mig til, hvad det er. Det er altså en systematisk vidensopsamlingsproces, altså en proces, hvor man evaluerer forskellige sundhedsteknologi. Og det er en proces, som går på tværs af de forskellige videns- og fagområder, som er relevante for sundhedsvæsenet. Så det er simpelthen en sådan en bred metode og proces, som skal hjælpe
når man skal prioritere i sundhedsvæsenet. Fordi det er jo vilkåret for det moderne sundhedsvæsen, at der skal foretages nogle prioriteringer. Og der så hen over tiden, at de forskellige vidensmiljøer er blevet udviklet den her måde at gøre det på. Og det er, så, det er en super bred proces, som mange forskellige aktører spiller ind på. Så som studerende på uddannelse vil man arbejde med nogle forskellige metoder, som hver især spiller ind i hele den der store overordnede strategiske assessment. Så Health Technology Assessment, det bruges som sådan et oplæg, man så sender til dem, der ender med at skulle tage beslutningerne omkring sundhedsvæsenet. Så det, man laver på prioriteringslinjen, det er, at man studerer, og man forholder sig til, hvad er grundlaget? Altså, hvad er grundlaget, det her store, komplekse grundlag for overhovedet at foretage prioriteringer i sundhedsvæsenet? Og det er jo den super brede introduktion. Den måde, det vil udmønte sig på, er selvfølgelig, at man sidder og arbejder med nogle specifikke områder, nogle specifikke metoder, som alt sammen spiller ind i den mere overordnede evalueringsproces. Så har vi også en rehabiliteringslinje. Den kom til i 2015. Vi kan jo alle sammen godt se, at der er kommet mere fokus på forebyggelse af rehabilitering, både i forskningen og ude i praksis i sundhedsvæsenet. Og det betyder så også, at den forskning, der foregår på de akademiske institutioner og på uddannelserne, de efterhånden også bliver inddelt lidt i to spor. Så rehabiliteringslinjen, den kom til i 2015 og har som sagt fokus på rehabilitering og forebyggelse. Man arbejder stadig metodisk og akademisk, men her er der så et fokus på forebyggende og rehabilitering interventioner. Det betyder, at man kommer til at diskutere og anvende forskellige teorier og metoder, både i sådan praktisk og forskningsmæssig sammenhæng, for eksempel med udgangspunkt i den faglighed, der især kommer med. De studerende, som starter på den sundhedsfaglige kandidat, kan jo have mange forskellige typer af professionsuddannelser, selvom de relaterer sig alle sammen til sundhedsområdet på en eller anden måde. Men det kan være en del forskellige ting, fysioterapeuter, ergoterapeuter. Emma nævnte lige, hun var tandplejer for eksempel. Ja, så hele ideen er, at man undersøger, hvordan man arbejder med de her meget komplekse interventioner, og dem, som regel kræver en tværfaglig indsats. Jeg håber også, at Emma kan sige noget lidt mere begavet om det, når det bliver hendes tur. Fordi det, jeg kan godt se, det er super overordnet. Men som sagt, en del af det at tage en kandidatuddannelse er også, at man bygger sig selv ind i det og træffer nogle valg, så man får lov til at bruge de her meget overordnede teorier og metoder på noget, man kan se en vigtighed i, og nogle cases, som man synes, det giver mening at arbejde med. Hvis vi skal kigge lidt mere konkret på byggestenene i uddannelserne. Så det her, det er sådan kassogrammer over, hvad er det for nogle kurser, man kommer igennem, hvis man tager den sundhedsvidenskabelige kandidatuddannelse. Og som I kan se, så er både på vurdering og prioritering og rehabilitering og forebyggelse, så er første semester faktisk det samme. Så uddannelserne er ikke så forskellige, selvom at de har forskelligt fokus. Man deler rigtig meget af kurset med sine venner over på den anden linje. Og det første semester, der har man introduktion til sundhedsvidenskabelig forskning, man har kvalitativ forskning og metode, og man har epidemiologi og biostatistik. Og det er sådan ligesom den grundpakke, som alle starter med på første semester. Jeg kan godt se, at der er kommet et spørgsmål, men egentlig bare en, der gerne vil have et screenshot af forrige side. Nå, okay, jamen det kan vi godt lide. Okay, det gør vi lige. Ja. Ja. Super. Ideen med at vise jer de her kassogrammer er for at tydeliggøre, at der er et ret stort overlap mellem de to uddannelser. Men der er selvfølgelig også nogle obligatoriske kurser, som giver den der specialisering i den ene eller den anden retning. Og vi kan se på andet og tredje semester, det er der, man sådan begynder at profilere sig ud i de to linjer. På andet semester, der har man for eksempel på prioriteringslinjen, der har man en, der hedder vurdering af tiltag i sundhedsvæsenet, mens man over på rehabilitering har tværfaglig og tværsektoriel rehabilitering. Ja, man kommer også til at lære en rigtig mange svære ord, når man læser den her uddannelse. Så
Det får at give et overblik over, hvad man kommer igennem, og sådan den helt, sådan, de helt afgørende forskelle. Fordi som I også kan se, så er der faktisk på tredje semester på begge linjerne 15 ECTS valgfag, hvor man selv bestemmer, hvad for nogle valgkurser man gerne vil have. Og der kan man jo så, hvis man er meget optaget af rehabilitering, så sørger man for at vælge nogle valgfag, der styrker en endnu mere i den retning. Og omvendt, hvis man gerne synes, man egentlig gerne vil vide lidt mere om noget vurdering og prioritering i sundhedsvæsenet, så kan man egentlig godt skubbe sin uddannelse lidt i den retning også. Eller hvis man har noget endnu mere specifikt, man gerne vil arbejde med, så kan man prøve at vælge efter det. Og på fjerde semester, der slutter man af med et speciale. Og det er jo egentlig også et meget stort valgfag, kan man kalde det, fordi der bestemmer man selv, hvad man vil skrive om. Så der har man også mulighed for at få god indflydelse på, hvad er det for en faglig profil, man skal komme ud med i sidste ende. Undskyld, jeg hoster så meget. Det er der desværre ikke så meget at gøre ved. Nå, man kan sige, at der er fælles for begge linjer. Det er, at det er den her akademiske overbygning på professionsbacheloren. Dem, der bliver optaget, de kommer med en stærk faglighed fra en professionsbachelor, og de har som regel også en ret stærk akademisk faglighed. Og det er den, man så bygger videre på. Altså det er den, der bliver opkvalificeret endnu mere. Så man arbejder med videnskabelige teori og metode. Det er det, man gør på universitetet. Det kan man sige, det er grundstenen i det akademiske arbejde. Man arbejder tværfagligt. Man kommer til at møde nogle andre fagligheder, end den, man lige præcis selv kommer fra. Men man har også god mulighed for at inddrage sit eget fag, hvis man gerne vil det. Og hele ideen er, at man bliver trænet i at styre forskellige udviklings- og forskningsprojekter og prøve at tænke lidt på tværs af faggrænserne og forholde sig til sundhedssektoren sådan mere bredt set. Så man bliver trænet i akademisk praksis, men man går ligesom væk fra sin fagpraksis, hvis man kan sige det sådan. Så det er jo en meget teoretisk uddannelse. Det er det, der kendetegner en kandidatuddannelse, at det er en uddannelse, der retter sig mod forskning. Og det, man også skal sige, det er, at dem, der underviser på universitetet, de er aktive forskere selv. Det er en del af fundamentet for de universitetsuddannelserne. Det er, at dem, der underviser, de forsker selv, så man får mulighed for at komme tæt på den forskning, der er aktuel lige nu. Og undervisning bygger ligesom på det nyeste forskning inden for området, som de forskere selv sidder og beskæftiger sig med. Og man kan jo vælge, som vi nævnte, at tage uddannelsen som erhvervskandidat. Og det er den samme uddannelse, men man deler den ud på længere tid. Så i stedet for, at det tager 2 år, så tager den 4 år, hvor man læser på deltid. Og kravet for at få lov til at gøre det på den her måde, det er, at man har noget relevant sundhedsfaglig beskæftigelse ved siden af. Altså man skal beholde sit arbejde simpelthen imens, men man kan gå ned på 25 timer om ugen. Og så står der lige på en årsnorm, og det betyder, at det skal være et gennemsnit på et år. Hvis man ligesom regner ud på et år, hvor meget man har arbejdet, så skal det svare til 25 timer om ugen. Og det betyder også, at man får løn for sit arbejde, og man ikke er SU-berettiget. Man er kun SU-berettiget, hvis man læser på fuld tid. Så indholdet er det samme som fuldtidsstudiet. Man får den samme titel, og der er også de samme adgangskrav, som der er til den 2-årige kandidatuddannelse. Og det her er egentlig de samme kasser som før, men nu kan I se, hvordan det ser ud, når man tager uddannelsen som erhvervskandidat. Det er ligesom fordelt ud på dobbelt så mange semestre. Men det I også kan se, det er, at hvis man tager uddannelsen som fuldtidskandidat, så har man 3 kurser på et semester, og det går ikke op, når man skal dele det hen på 2 semestre. Så det vil i praksis være sådan, at man har 2 kurser det ene semester, og så 1 kursus, og så 2 kurser igen, og så 1 kursus. Så arbejdsbelastningen, den vil variere semesterne imellem. Og det er blandt andet derfor, man også opregner erhvervsarbejdet på en årsnorm. Så kan man arbejde lidt mere i de semestre, hvor man kun har 1 kursus, og lidt mindre måske i de semester, hvor man har 2 kurser. Men altså, det er op til den enkelte at planlægge helt ned i praksis, hvordan man gør det. Og det gælder for begge linjer. Det er det samme princip, simpelthen.
Men det er selvfølgelig vigtigt at sige, at alle ender med kandidatgraden, uanset om man er fuldtids- eller erhvervskandidat, om og hov, nu kom til at skrive APN eller NS. Ej, det beklager jeg, det er simpelthen en fejl. Altså, pointen er selvfølgelig, uanset om man vælger prioritering eller rehabilitering, så ender man med en kandidatgrad på lige linje med dem, der har taget en fuldtidskandidat. Nå, nu skal vi til at snakke lidt om det med, hvad vil det så sige, hvis man får den der kandidatgrad? Hvad skal det ende med? Når jeg taler med folk, som er interesseret i den sundhedsvidenskabelige kandidatuddannelse, så er det top 3 års spørgsmål. Det er sådan, altså, hvad kan man så? Hvad bliver man bagefter? Og det vil jeg gerne prøve at svare på, men jeg tror, der er mange, der tænker, at det, de har brug for, det er sådan en række forskellige eksempler på, hvad nogen er blevet, efterfølgende, hvad de har fået for et job, og så skal man ligesom bare vælge et af dem. Og så kører det derfra, så er det det, man bliver. Og sådan er det ikke med akademisk uddannelse som den her. Hvis man tager en professionsbachelor, så er der jo på forhånd et job i sidste ende. Man uddanner sig ind i et ret bestemt job. Og det kan være dejligt. Men sådan er det ikke med en akademisk uddannelse. Der får man nogle forskellige færdigheder. Man får nogle kompetencer, og man får noget viden. Så man bliver uddannet, men man får ikke på samme måde serveret præcis, hvordan man skal bruge det på den anden ende. Det er lidt mere noget med, hvad for nogle opgaver er man i stand til at løse på den anden side. Så på den måde har man, altså, man har et ret stort ansvar som studerende, når man tager en kandidatuddannelse, der handler om at sikre, at man får sat sine kompetencer i spil på den anden side, og at man får et job, hvor man får mulighed for at bruge de kompetencer. Og man selv også er med til at skabe et job, der giver mulighed for, at man for eksempel løser nogle udviklingsprojekter, eller løser nogle undervisningsopgaver. Fordi som vi kan se her, er der en lille tekst, som jeg har klippet ud af studieordningen. Alle uddannelser har en studieordning. Det er en beskrivelse af, hvad uddannelsen er for noget, hvad den går ud på, og hvad for nogle kurser den indeholder. Og en studieordning starter altid med en formålsparagraf. Så det er den, jeg har klippet ud af studieordningen her. Det er, hvad er formålet overhovedet med den sundhedsfaglige kandidat? Hvorfor skal vi have det? Og nu læser jeg det lige op. Den sundhedsfaglige kandidatuddannelse har som formål at kvalificere den studerende til at indgå i forskningsopgaver og varetage udviklings- og undervisningsopgaver i den private og i den offentlige sektor. Med baggrund i tværfaglige sundhedsvidenskabelige forskningsaktiviteter, primært baseret på kvantitative forskningsmetoder. Mere specifikt skal den sundhedsfaglige kandidatuddannelse føre til, at studerende kan arbejde forskningsbaseret med udvikling af sundhedsfaglig praksis. Det kan godt være, at det ikke lyder sådan helt vildt specifikt for jer. Men I skal også vide, at hvis I vælger at tage uddannelsen, så vil det her gå fra at være sådan måske lidt abstrakt og blive mere og mere konkret efterhånden, som I lærer jeres faglighed at kende. Når I arbejder med stoffet, så er I jo faktisk i gang med at arbejde forskningsbaseret, så det er det, der menes. Altså man forholder sig til nogle problemstillinger, man har opdaget ude i sådan felten, og så dem kunne man måske godt løse, på baggrund af sin professionsbachelor, men I får nogle ekstra metoder og nogle nye værktøjer til at løse de der problemstillinger, og det er sådan nogle bestemte teorier, nogle bestemte metoder, og det med at arbejde evidensbaseret. Det er det, som I bliver styrket i, så I kan komme, hvad kan man sige, tilbage til nogle problemstillinger og arbejde med dem på et akademisk niveau. Så kandidaterne forventes at kunne arbejde inden for både den private og den offentlige sektor, og med et særligt fokus på tværfagligt samarbejde og brugerinddragelse, herunder i entreprenante og innovative sundhedsrelaterede projekter. Så er der både lagt op til, at man kan måske vende tilbage til den offentlige sektor, arbejde på sygehuse og den slags, men der er også ligesom lagt op til, at hvis det er det, man vil, at man så kan blive inspireret til at bruge nogle af de her ting til måske selv at blive iværksætter, eller blive konsulent, eller arbejde i det private på en eller anden måde. Den sundhedsfaglige kandidatuddannelse kvalificerer desuden den studerende til at indgå i karriereforløb som underviser ved professionsbacheloruddannelsen og til videreuddannelse, for eksempel en PhD-uddannelse. Ja, så når man læser en kandidatuddannelse, så er man i princippet kvalificeret til at blive optaget på en PhD-uddannelse.
hvis det er det, man ønsker sig. Og man bliver også kvalificeret til at undervise på professionsbacheloruddannelsen, hvor I selv har læst før. Og ja. Vi er lige lidt i studieordningen, fordi der står ret mange gode ting i studieordningen. Men det kan være lidt svært at sidde med selv, så det er derfor, jeg sådan gennemgår det sammen med jer. Det som, hvis I gennemfører en sundhedsfaglig kandidatuddannelse, så vil I få en masse viden. Og det har man prøvet at beskrive i studieordningen, hvad er det mening, man skal vide, når man er færdig simpelthen med uddannelsen. Man skal være i stand til at kunne identificere relevante sundhedsvidenskabelige problemstillinger ud fra givende sundhedsmæssige problemfelter. Altså man skal kunne se, okay, man skal ikke bare kunne have en fornemmelse af, at der er noget, der ikke fungerer. Man skal faktisk være i stand til at identificere ret præcist, hvad er det for en problemstilling, vi står med her. Man skal også være i stand til at søge og udvælge relevant litteratur. Altså man skal kunne have evner til at finde det litteratur, der kan hjælpe en videre. Og til at samle datamateriale, som kan hjælpe med sådan at belyse problemet og dokumentere problemets relevans, altså kunne forklare, hvorfor det er vigtigt at beskæftige sig med. Og så bliver man også i stand til at forklare og anvende centrale begreber og metoder. Det betyder, altså, at man kender de der fælles begreber, som eksisterer i det sundhedsfaglige miljø. Man forstår dem godt nok til, at man kan bruge dem til også at belyse forskellige problemstillinger. Og man kender metoderne godt nok til, at man kan tage dem i brug, når man skal finde ud af, hvordan håndterer vi det her problem. Man får også nogle færdigheder, hvis man gennemfører en sundhedsfaglig kandidat. Og det relaterer sig rigtig meget til den viden, man har opbygget. Man bliver i stand til ikke bare at kunne identificere problemet, man bliver også i stand til at formulere det, og på den måde arbejde videre med det. Hvad er det for et problem, vi står overfor her? Man kan argumentere for, hvad for nogle teorier og hvad for et forskningsdesign, der vil kunne hjælpe, når man skal løse den her problemstilling. Man bliver rigtig god til at analysere data. Der er lagt ret stor vægt på sådan de statistiske færdigheder i den her uddannelse. Det kan være, Emma også kan sige lidt mere om lidt. Og man bliver rigtig god til også at evaluere, altså ligesom at kunne lave en analyse af en eller anden given klinisk praksis, og blive i stand til så at lave en plan for, er der nogle andre løsningsmodeller, der kunne være bedre, kunne vi optimere den her praksis på en eller anden måde. Og man bliver i stand til at vurdere og evaluere, hvordan er det så gået med at implementere den og den indsats. Nu prøvede vi at lave det her om, hvordan gik det, hvad for nogle konsekvenser havde det. Og nu mere i forlængelse, så kommer man også ud på den anden side med nogle bestemte kompetencer. Man bliver trænet i at arbejde med brugerinddragelse. Det er jo ret moderne. Mange steder er man er i stand til det, at kunne få brugerinput og kunne behandle at kunne tage brugernes perspektiv, både i forhold til kommunikation og alle mulige andre sammenhænge. Og man bliver i stand til at samarbejde med forskellige faggrupper inden for sundhedsvæsenet. Man bliver også rigtig god til at anvende en algoritmisk tankegang. Nu er vi tilbage til det der komplekse problemstillinger. Man bliver god til at forholde sig til kvantitativ data. Det er også meningen, at man på den anden side skal være i stand til selv, altså selvstændigt, at kunne sætte gang, altså tage initiativ til nogle indsatser. Altså gennemføre nogle indsatser på baggrund af den viden, man har, og på baggrund af et bestemt projekt, man kan sætte i gang. Og endelig, den taler lidt til, hvis man gerne vil gå undervisningsvejen. Når man har en sundhedsfaglig kandidat, så er man i stand til at vejlede for eksempel bacheloropgaver og andre projektopgaver ved professionsbacheloruddannelserne. Så fordi man har fået en metodemæssig ballast, en vidensballast, nogle kompetencer, så vil man faktisk være på et niveau, hvor man kan sige, at jeg kan godt vejlede bacheloropgaver på professionsbacheloruddannelserne. Så som jeg nævnte tidligere, altså, så er der mange, der kommer til mig og bare stiller det her spørgsmål. Hvad kan man bruge det til? Og det er et fuldstændig legitimt spørgsmål, fordi for mange er det super vigtigt, at de kan bruge uddannelsen til et eller andet bestemt. Men det der med at få en masse eksempler, det er bare ikke, det er sjældent særlig relevant. Fordi, som jeg også prøvede at forklare tidligere, uddannelsen den uddanner dig, men den sørger ikke for, at du får brugt det, du lærer. Altså, man kan sige,
der findes nogle ret gode karrierebeskrivelser på hjemmesiden, som I kan gå ind og kigge på bagefter det her. Men det er jo nogle eksempler, og det er jo sjældent, at det er relevant lige præcis for dig, der sidder og kigger på det, fordi det er jo slet ikke sikkert, at det er det, du vil bruge uddannelsen til. Så mit postulat, det er, at det rigtige spørgsmål er ikke, hvad kan man bruge uddannelsen til? Det spørgsmål, der er meget mere meningsfuldt, det er, man spørger, hvordan finder jeg ud af, hvad jeg gerne vil bruge uddannelsen til? Og det er et super svært spørgsmål. og jeg har altså en måde at gøre det på, en måde at finde ud af, hvad man gerne vil bruge uddannelsen til, det er ved at tage uddannelsen. Altså man kan tage uddannelsen for at finde ud af, hvad vil man gerne bruge uddannelsen til. Det lyder måske sådan lidt omvendt, men det er meget svært at... Det er svært at overvurdere, hvor stor forskel det gør at komme i dybden med den faglighed. Man kommer til at forstå sin faglighed indenfra på en helt anden måde, og man vil efterhånden lære at se, hvad kan jeg overhovedet bruge den her uddannelse til? Og det her billede, jeg har valgt, det skulle sådan illustrere en specifik vej gennem uddannelsen. For der findes for hver enkelt studerende har ligesom deres egen vej gennem uddannelsen. Hvor man ender hen, det kommer an på alle de valg, man træffer undervejs i uddannelsen, og hvor uddannelsen bringer en hen. Så hvis nu vi forestiller os, at ham her, han skal til at starte på den sundhedsfaglige kandidat. Det her, første stop på stigen, det er her. Der har han et kursus i det der biostatistik, og han regnede med, at det ville være helt vildt kedeligt. Men så vidste det sig, at han synes faktisk, det var helt vildt spændende, og han blev helt vild med det og tænkte, nej, jeg skal have meget mere statistik. Så der åbnede der sig ligesom en ny vej gennem uddannelsen, som han ikke havde set, inden han var startet, og som han ikke kunne have forudset heller. Og herover lidt længere ned i stien, der møder han bare en vildt inspirerende underviser. En forsker, som er super dygtig til sit felt, og som bare har en kæmpe karisma, og bare formår at gøre alting vildt spændende. Og fordrager de studerende ind i sin verden, og man får lyst til at arbejde med det felt altid. Så kommer vi lidt længere hen. Og her skrev han en opgave og fordybede sig helt vildt meget i det, og regnede med, at det ville være vildt spændende, men det var bare mega, mega kedeligt. Og han opdagede, at han skulle aldrig nogensinde arbejde med det igen. Og så kan man tænke, nå, det var spild af tid. Men det var det ikke, fordi han fandt ud af, okay, den her boks, den lukker vi igen. Så kan jeg ligesom, det er jo også en del af udelukkelsesmetoden, den behøver jeg ikke at tænke mere på. Det er ikke det, jeg skal bruge min uddannelse til. Og lidt længere hen, der skrev han en ny opgave, og han blev vildt inspireret, og han synes, ej, det var lige det her, gud, nu lige pludselig begynder tingene at gå op i en højere enhed, og nogle af de der metoder fra første semester lige pludselig gør de en kæmpe forskel, når han skal undersøge lige præcis det her emne, og den røde tråd begynder ligesom at tegne sig, og han beslutter sig for at blive endnu dygtigere til lige præcis det emne, så derfor skriver han også sit speciale om det, og har fundet sin vej gennem uddannelsen. Og pointen er selvfølgelig, at han kunne ikke have planlagt det her. Fordi han lærte så mange ting i løbet af uddannelsen, som førte ham en bestemt vej, og han traf nogle forskellige valg, som efterhånden tegnede stien for ham. Ja. Så man kan ikke rigtig løbe fra det der lidt store ansvar, der handler om, at man i løbet af uddannelsen vil blive udsat for nogle ting, der kommer til at forme vejen. Men jeg forstår også godt behovet for at have nogle eksempler og nogle forbilleder, eller måske endda nogle rollemodeller. Så et forslag kan være simpelthen at gå i gang med at prøve at finde nogle eksempler selv. Men jeg har ikke lige sådan liggende i skuffen en lang liste med, hvad folk er blevet. Man er ikke forpligtet på at sende tilbage til studievejledningen, hvad man endte med at få et job og sådan så. Der er nogle undersøgelser, men jeg har ikke lige en liste lige nu. Men I kan selv prøve at undersøge det. Prøv at søge for eksempel på LinkedIn. Hvem har en sundhedsfaglig kandidatuddannelse, og hvad laver de? Og hvis jeg er mod på det, så tag kontakt og prøv at høre, om dit job lyder bare helt vildt spændende. Hvordan er du endt der? Og tænk på det som en måde at søge inspiration på. Fordi det kan også være noget af det, der åbner veje for en, at man får nogle konkrete eksempler, og der de fleste vil jo elske at fortælle om alt det, de har opnået, så man skal heller ikke være bange for lige at skrive en besked dem. Folk bliver som regel meget smiret. Og man kan gøre det samme på Jobnet, der kan man jo se nogle jobopslag simpelthen, hvor der er som regel som bullet points, der handler om, hvad det er for nogle opgaver, du skal løse.
i lige præcis den her. Og er der nogen, der aktivt søger en sundhedsfaglig kandidat, så kan man jo se, okay, hvis jeg tog uddannelsen, så vil jeg jo kunne søge det her job. Er det noget for mig? Og på den måde kan det blive sådan lidt mere konkret. Ja. Og her hen mod slutningen, så vil jeg også bare lige sige, at altså, for mange er det super vigtigt, at der er et rimelig klart mål på den anden side af uddannelsen. Men det behøver ikke at være sådan. Altså, der er jo også nogen, der læser videre andre grunde. Måske har man brug for, at der skal ske noget nyt. Vil man bare gerne dygtiggøre sig. Altså, måske har man lyst til at læse videre. Og har lyst til, at bare synes, det akademiske er fedt. Og synes, at forskning er spændende. Og så vil man bare gerne beskæftige sig med det. Så det kan være en lige så god grund til at læse videre. Nå. Nu skal vi til noget lidt mere konkret, som handler om, hvordan kommer man ind på uddannelsen. Og adgangskravene, det er, at man skal have en sundhedsfaglig professionsbacheloruddannelse. Alternativt, så kan det være, at man har en sundhedsfaglig mellemlang... Hvis man har... Nå ja, det er fordi, det er den mellemlang videregående uddannelse. Det er den gamle, inden det blev til professionsbachelor. Men så har man, hvis man så har suppleret med 15 ECTS fra en sundhedsfaglig diplomuddannelse, eller eller har taget måske som enkeltfagsstuderende fra en sundhedsvidenskabelig bacheloruddannelse, har taget 15 ECTS, så kan det også til samme give adgang. Og endelig kan man også blive optaget, hvis man har en bachelor i medicin eller odontologi. Og hvis man så ikke har lige præcis det her, men har noget andet, og det minder om, så kan man stadig prøve at søge. Og hvis uddannelsen vurderer, at man er kvalificeret, så kan man også blive optaget på baggrund af nogle andre kvalifikationer. Så der er ligesom en åbning der. Men man skal lige prøve at se, prøv at kigge på en sundhedsfaglig professionsbacheloruddannelse, og så prøve at se, har jeg noget, der minder om det? Man skal være sådan i nærheden for at kunne få lov at komme ind. Og hvis I har ekstra spørgsmål lige til det her med optagelsen, så vil jeg anbefale jer at kontakte optagelsesvejledningen. Jeg sender nogle links ud i chatten her, inden vi slutter. Hvis der er flere, der søger, end der er pladser til, så går man i gang med at prioritere. Og der er nogle faste prioriteringskriterier, som man vælger efter. Man prioriterer dem, som har noget praksiserfaring. Og det er, fordi man vil gerne skabe den der sammenhæng mellem teori og praksis. Altså, det er den, man gerne vil opdyrke. Så man vil prioritere nogle ansøgere, der har mindst 2 års praksiserfaring. Hvis man så har vildt mange, der har 2 års praksiserfaring, så går man videre til det næste kriterie, som handler om, at man prioriterer dem, der har matematik B. Og så går man videre til, hvis der er nogen, der også har engelsk B. Endelig kan man gå videre til, hvis man har noget videnskabelig erfaring af en eller anden art, måske har været med til at skrive nogle artikler. Og til allersidst, så går man ned til sådan noget karaktergennemsnit. Ja. Og der optages årligt omkring 60 studerende, som bliver fordelt på linjerne, og der er kun studiestart i september. Ja. Til allersidst, så vil jeg bare lige sige, at der er mulighed for at få noget mere information, og der kommer et informationsmøde i januar. Det ligger ikke helt fast endnu, hvad tidspunktet bliver, men den siden bliver opdateret i starten af januar. Og nu tror jeg, det er tid til, at vi lige hører lidt om, hvordan er det så overhovedet at læse en uddannelse. Så har du lyst til at sige noget, Emma? Ja, det vil jeg gerne. Ja, jeg hedder som sagt Emma, og jeg er uddannet tandplejer, og jeg læser på den sundhedsfaglige kandidatuddannelse. Jeg læser på 3. semester, så jeg har været i gang i lidt over et års tid nu. Jeg læser på forebyggelses, og vi tog til at kigge herovre. Andet til at kigge derovre. Så kan I få lov at se mig her også. Ja, jeg læser på forebyggelses- og rehabiliteringslinjen, så jeg kender ikke sådan vildt meget til prioriteringslinjen, men en lille smule gør jeg da. Jeg havde en følelse af, da jeg var færdig som tandplejer, at der var noget, jeg manglede.
Der var et eller andet, som ikke var helt færdigt endnu. Så jeg savnede lidt at få svar på, hvorfor er det, vi gør, som vi gør? Er der nogle ting, vi kan optimere og gøre bedre? Jeg synes meget igennem det arbejde, man lavede, og de opgaver, man skrev, at jeg var lidt undrende over, hvorfor er det den her tilgang, eller hvis det her ikke fungerer, hvorfor har man så ikke lavet det om? Og som jeg kunne se på uddannelserne, når de oprettede, så er det jo forholdsvis nye, specielt forebyggelses- og rehabiliteringslinjen. Og min tanke var, at det er fordi, der er noget manglende viden på området, og derfor tænker jeg også, at de er særlig relevante, de her uddannelser. Så jeg vil gerne have svar på nogle af de spørgsmål, jeg havde. Jeg hørte også en studerende sige på et tidspunkt, at det, at han havde læst videre, gav ham mulighed for at forstå hans faglige ståsted. Og det synes jeg egentlig var en rigtig fin formulering i forhold til at koble ens professionsbachelor med den her akademiske overbygning. Ja, det er jo lidt en anden måde at gå i skole på, når man kommer fra sin professionsbachelor og lige pludselig skal læse på en kandidat. Så der er selvfølgelig også nogle ting ved uddannelsen, der er svært. Jeg tænker, det afhænger meget fra den enkelte, hvordan de så ligesom de har en tilgang til forskellige fag. Jeg synes, det med biostatistik og statistik var svært. Nu er jeg også lige startet på studiet midt i sådan en corona-virvar, så det gjorde det nok heller ikke nemmere. Men jeg synes, det var svært. Jeg kommer med en baggrund som matematik B. Og det kan sagtens lade sig gøre, sagtens fint, man behøver heller ikke at have haft det på B-niveau. Men det var svært. Men det gode er så også, at det til sidst gav en eller anden form for aha-oplevelse. Det gjorde det muligt at forstå mange af de tekster, vi læste, og forstå mange af de sammenhænge, vi blev præsenteret for. Så jeg vil sige sådan, selvom det var svært, så er det gode ved uddannelsen egentlig, at man har rigtig mange aha-oplevelser. Også fordi man beskæftiger sig med det et helt semester, så har man mulighed for ligesom at dykke ned i nogle forskellige emner og områder, og ligesom få afdækket det. Så det er svært, men det gode på uddannelsen er også, at man bliver godt klædt på til at bruge de her statistiske metoder. Der er også nogen, der er super tjekket og bare har styr på det fra start af. Men jeg vil sige, at det med aha-oplevelserne er virkelig noget af det gode uddannelsen. Samtidig så har man mulighed for ligesom at lave en bred profil. Lene forklarer ligesom nogle af de der forskellige kompetencer, man kan få, når man er færdig med kandidatuddannelsen. Og det kan jeg egentlig meget godt lide. Både fordi jeg i starten var sikker på, at jeg skal den kvalitative vej, at jeg skal arbejde med tværfagligt samarbejde, og jeg skal bare ud og se, hvordan man arbejder på tværs af sektorer og optimerer de forløb. Men samtidig så fandt jeg også ud af, at der var mange andre områder, der interesserede mig. Og derfor så er det rart, at man ikke er låst mere fast, end at man først senere på uddannelsen kan vælge valgfag eller skrive et speciale om et bestemt emne. Så man bliver præsenteret for rigtig mange interessante emner, både af de undervisere og forskere, man bliver præsenteret for, og man er ikke nødvendigvis låst fast. Jeg havde også en idé om, at jeg ville undervise på et tidspunkt, og derigennem giver det jo god mening, at man kan få lov til at få sådan en underviserprofil. Det har man bare automatisk i forhold til, at man får sin kandidatgrad, men man kan jo også vælge valgfag, der styrker ens kompetencer i forhold til at skulle planlægge et undervisningsforløb. Så den har både mulighed for ligesom at give en bred profil, men hvor man også sådan lidt kan specialisere sig inden for forskellige områder, man finder interessant. Nu er jeg uddannet tandplejer, så jeg har både mulighed for at brede den ud og sige, at det skal ikke handle om tænder, men jeg har samtidig også mulighed for at dykke virkelig dybt ned i, hvad der rører sig på det område. Og det synes jeg er ret fedt, at man ligesom kan gøre det undervejs. Så de her stier og veje, som Lene præsenterede jer for, synes jeg egentlig
er meget af det, jeg kan genkende fra mig selv, fordi jeg var sikker på, at jeg skal herhen. Men jeg har også mulighed for at gå andre veje, og jeg behøver ikke beslutte mig fra første dag. En god ting er nok at finde ud af, er det prioritering eller forebyggelse og rehabilitering, jeg gerne vil læse. Men fælles for dem er jo, at de følger mange af de samme kurser, og man kan jo risikere at have valgt valgfag med dem fra prioriteringslinjen, så mere kritisk forskellige er de heller ikke, de to linjer. Men hvis man ved, at man gerne vil arbejde med sådan nogle enkelte teknologier, så skal man selvfølgelig gå prioriteringsvejen, og er man fys og virkelig brænder for forebyggelse, jamen, så skal man selvfølgelig vælge den linje, men skal lige gøre sig op med sig selv, hvad det er, man gerne vil som hovedmål, og så kan alle de der små ting ligesom, ja, komme undervejs. Ja. Det var nogle gode råd, synes jeg. Skal vi ikke høre, om der er nogle spørgsmål? Tænker jeg. I har jo mulighed for at stille spørgsmål i chatten, så nu skal I bare føre den af, hvis I har noget. Det er lige til Emma. Der, Mette spørger, om du var ude og arbejde som tandplejer, inden du startede på kandidaten. Og tager du den som 2-årig eller 4-årig uddannelse? Jeg nåede ikke at arbejde 2 år, inden jeg startede på kandidaten. Jeg blev færdig i 19 og startede på kandidaten sommer 2020. Og jeg valgte simpelthen at læse den som en fuldtidsstuderende. Så det tager mig 2 år at blive færdig. Ja. Så jeg har den praksiserfaring fra privat klinik, og så ellers det klinik, man er blevet præsenteret for på grunduddannelsen. Ja. Og Mette spørger, om der er mest gruppearbejde, eller om det er mest selvstændigt? Der er meget litteratur, man skal læse, som man typisk læser individuelt selvstændigt. Men hovedvægten af fagene har vægtet gruppearbejde. Og det er jo selvfølgelig også fordi, at uddannelserne skal kunne det med den tværfaglige indsats. Og derfor er det også vigtigt at kunne spare og kommunikere og gå i dialog med ens medstuderende. Men de færreste fag, der ikke indeholder gruppearbejde. Hvordan man så vil tilrettelægge gruppearbejde, må man jo tage med sin gruppe. Den blander man heldigvis selv. Så det afhænger lidt af, hvad man vil i den gruppe så. Men ja, der er meget gruppearbejde. Så er der nogen, der spørger, om den her kandidat er sværere at komme ind på en kandidat end sygepleje. Jeg har på fornemmelsen, at flere søger ind på denne. Jamen, ja, det er det, de spørgsmål. Man kan ikke sådan svare helt endeligt på det, fordi det er jo rigtigt, at der er en mere sådan bredt ansøgerfelt til den her uddannelse. Fordi på kandidaten i sygepleje, kan man kun blive optaget, hvis man er sygeplejerske. Eller sådan, det er ligesom det, der er lagt op til. Så det kan godt være et større ansøgerfelt. Det er ikke mit indtryk, at den er sværere at komme ind på, faktisk. Jeg tror egentlig, næsten alle optag. Alle er blevet optaget de sidste 2-3 år. Ja, det tror jeg faktisk også. Sådan, jeg lige kan huske, der er tal på. Ja. Men man skal jo vælge den, man gerne vil. Ja, det er nok ret vigtigt, at man... Ja. Ja. Selvfølgelig, der er jo flere lod i puljen af sygeplejerske, kan man jo søge flere kandidater på en gang, og så se, hvad for en man bliver optaget på. Men jeg tror, at de sidste 3 år, der er alle kvalificerede ansøgere blevet optaget. Ja. Jamen, det er vigtigt selvfølgelig at sige, at man kan jo godt vælge at søge flere. Mm. Jeg tror, man kan søge op til 8 forskellige, faktisk. Ja. Nå. Hvordan er arbejdsmulighederne internationalt? Tænker på, om denne kan bruges i andre lande. Altså, det går udefra, fordi den er på det niveau, den er. Men det er jo meget svært at, det er meget svært at svare på. Altså, det må komme an på et forsøg. Altså, Jeg tænker, mange af de metoder og forskningsmæssige metoder og tilgange, vi bliver skolet i, er selvfølgelig noget, man bruger internationalt. Ja. Så vil man gerne andre steder hen og forske, så er man jo kvalificeret til det at skrive forskningsartikler. Ja. Man kunne godt for eksempel søge en PhD i et andet land, eller sådan. Det vil man jo være kvalificeret til. Danmark som uddannelsesland er jo ret højt velanset, kan man sige. Ja.
Hvordan er studielivet? Om den tager du med. Ja. ja. Nu jeg startede lige under corona, så de første to semestre havde jeg faktisk sådan primært derhjemme. Men mit indtryk er, at folk er meget engageret, vil det gerne. Det, at der er gruppearbejde, faciliterer jo også, at man har mulighed for at snakke og spare med andre. Og fordi man kommer fra forskellige baggrunde, jamen, så er der bare altid et eller andet at tale om. Og fordi uddannelsen ikke er større, det er jo ikke fordi alle, det er ikke fordi folk kommer fra den samme bachelor, og så skal læse på en naturlig overbygning kandidat, så er vi så relativt få, at man kender lidt alle på hele overgangen. Og det kan jeg egentlig meget godt lide. Også at man har fag på kryds og tværs af hinanden, gør også, at der er en eller anden tryghed i, når man møder ind til en forelæsning, og der altså er et velkendt ansigt. Mit indtryk er, at det sådan er, og specielt den årgang, der lige er startet her i sommer, så de har sådan et meget sådan godt, sjovt, festligt miljø. Det er selvfølgelig noget andet at læse en kandidat, og specielt sådan en type kandidat her, fordi der kan folk have alt fra 0 til 10 børn, og nogen har noget regift 0 til 2 gange. Så det er meget forskelligt, men et sådan voksent, modent et tone til hinanden. Ja. Og rimelig stor aldersspredning også. Ikke? Ja. Ja. Er der mulighed for udveksling? Altså det kan man svare kort på og langt på. Altså fordi der er i princippet altid mulighed for udveksling, fordi eller udlandsophold, vil jeg sige. Der er altid mulighed for udlandsophold, hvis man finder et sted at tage hen, hvor man kan få nogle kurser, der kan blive godkendt hjemme, så kan man komme på udveksling. Så der er en masse visser i det. Men hvis alt det går op, jamen så kan man godt. Altså jeg vil sige, at uddannelsen er ret kort, og det kan godt tage lidt lang tid at planlægge udveksling. Så det er noget med, at hvis man ved, at man rigtig gerne vil det, så kom i gang en god tid til at kontakte studievejledningen. Ja. Hvor stor en læsebyrde er der? Ja. Der er meget at læse. Og når jeg siger meget at læse, så tænker jeg i forhold til ens grunduddannelse, ens professionsbachelor. Der er færre undervisningstimer, man skal være til, men derimod er der så mere læsestof. Jeg synes egentlig, læsebyrden er passende i forhold til, at man kan nå det hele. Folk vil have forskellige læsestier og strategier og prioriteringer. Men det er ikke sådan, at der bare bliver smidt en masse litteratur afsted, som ikke giver mening. Typisk så er det noget, der bliver brugt i undervisning, eller teoretisk gør en klog på, okay, sådan og sådan, og nu forstår jeg bedre min forelæsning. Så jeg tror, hvis man også kan prioritere sin tid, kan være studerende, så tror jeg heller ikke, man vil opleve det som så tungt. Læringskurven, den er stejl første semester, så der vil man nok være lidt frustreret over ikke at have fundet en strategi måske fra første dag. Ja. Og det er jo også noget, altså hvis man oplever en hård start, så er det også noget, som vi kan hjælpe med i studievejledningen, vil sige. Altså, det er noget, vi gerne vil hjælpe med i hvert fald. Hvor meget fremmøde kan man regne med, er uddannelsen pendlervenlig? Altså, hvis man tager den på fuld tid, så, og man har 3 kurser om ugen, så kan man regne med, så har man nok også 3 forelæsninger om ugen. Og de er som regel på hver spredt på 3 dage. Så på den måde, så vil det være 3 fremmødedage. Og oftest er der også i forlængelse af forelæsningen noget holdundervisning. Så man vil nok have 2 læsedage og 3 fremmødedage. Så det kommer man på, at man synes, det er pendlervenligt. Der er nogen, der pendler, ved jeg. Ja. Ja. Der er folk fra Kolding og Frederikshavn. Jeg tror også, der er en fra Holstebro et eller andet sted. Ja. Så det gode er, timerne ligger samlet, når man så faktisk er der. Så er der selvfølgelig nogle dage, der er længere end andre. Og i nogle perioder prioriterer de, at man møder kl. 10, så dem, der skal pendle, de ikke skal op så tidligt. Og sådan, men det vil altid veksle fra
semester til semester. Det veksler nemlig, fordi der er så mange typer af studerende på uddannelsen, så det vil nok variere lidt, fordi så er der nogen, der får det godt nogle gange, og så er nogen, der får det godt på andre tidspunkter. Er der mange, som falder fra? Der er faktisk, altså der er et ret stort frafald, især mellem optagelse og studiestart. Så der bliver altid optaget en del ekstra, fordi man kan se, at der er faktisk en del, der falder fra, som slet ikke når at starte. Det er mit indtryk, at der er slet ikke lige så stort frafald, efter folk kommer og starter på selv uddannelsen. Men der sker et eller andet hen over sommerferien, hvor folk finder ud af, at de vil hellere arbejde videre, eller det var ikke det alligevel. Eller, så. Altså, så på den måde har det ikke så stor betydning for dem, som rent faktisk starter, fordi man ser jo ikke dem, som aldrig kom. Kan I sige noget mere om sværhedsgraden af biostatistik? Ja. Jeg tror, at grunden til, at man kan finde det svært, og jeg har også fandt det svært, det er fordi, at sidst jeg havde matematik, det var tilbage i 2013. Og for nogen der er det jo endnu længere tilbage. Så jeg tror, at det er fordi, at den der logik i matematikken, den er gemt lidt væk. Jeg vil så sige, at der er rigtig god hjælp at hente, både i forelæsningerne og i holdtimerne. Og holdtimerne er der også en ekstra underviser på, så man har mulighed for at få ekstra hjælp. Og det er også her, man arbejder i sine grupper. Det er noget, der fylder en del. Det fylder en del på første semester, også fordi der er også en tendens til, at der måske bliver sådan lidt anspændt stemning omkring det kursus. Ja. Men langt, langt de fleste kommer igennem. Altså, der er jo nogen, som ikke er til det der statistik, og som bare ikke lige har det der mindset. Og der er mange af dem, der må klare sig med et total, men altså, så er den jo også ligesom hjemme. Så det er også noget med, man kaster sig ud i det, have mod på det, hvis man finder ud af, okay, det er ikke lige mig, jeg skal ikke, det er ikke den specialisering, jeg skal have. Så må man prøve at vælge sådan lidt nogle andre ting resten af uddannelsen. Ja, men mit indtryk er, at folk faktisk bliver glade for det bagefter. Ja, og det er nogle dygtige undervisere, ikke? Sindssygt dygtige undervisere, ja. Så jeg tror, det kommer som et chok, fordi man ikke lige er klar på det med matematik, ja. Og at det ligger langt væk. Men jeg synes ikke, det er sådan et fritfaldskursus. Jeg synes virkelig, at man bliver hjulpet godt. Så er der et spørgsmål om arbejdsmængden og hvor ofte man møder på skolen, men det synes jeg egentlig, vi har været inde på. Hvordan foregår eksamenerne skriftlige eller mundtlige? Ved I hvad? Jeg sender lige et link ud i chatten, hvor der blandt andet er link til kursuskataloget. Fordi de der kurser, som jeg viste jer i slidesene, findes alle sammen også inde i kursuskataloget. Så her kommer der link både til, hvis I har nogle spørgsmål til optagelse, og hvis I gerne vil kigge lidt mere på den side, hvor der er information om en sundhedsfaglig kandidat, og så er der også et link til kursuskataloget, så kan man, først så kigger I på den side, der hedder infoside om sundhedsfaglig kandidat, der er en pind, der hedder studiesopbygning, så kommer det der kasogram frem med alle kurserne. Og så kan man faktisk fra hver enkelt kursus også kigge i kursuskataloget, så står der, hvad går det her kursus mere specifikt ud på, og hvordan, og der står også, hvilken eksamensform der. Og det er en blanding af skriftlige og mundtlige eksamener, kan man sige, hvis man skal svare kort. Ja. Og det skal vi desværre, for vi har kun 5 minutter tilbage. Ja. Men skriftlige og mundtlige prøver. Ja. Meget. Ja. Det er da værd. Ja. Kan man have valgfag rettet mod socialt udsatte, og på både denne kandidat og kandidaten i sygepleje? Altså hvis der bliver udbudt et valgfag om det, så kan man, fordi at de uddannelser deler valgfagspulje, hvis man kan sige det sådan. Ja. Så hvis der bliver udbudt det, så vil jeg sige ja. Og ellers så kan man måske selv finde et kursus et sted, måske på et af de andre universiteter. Og så kan man søge om at få det godkendt som sit valgkursus. Hvordan er fordelingen af mænd og kvinder på uddannelsen? Altså, der er i hvert fald flere mænd end på sygepleje. Ja. Der er alligevel også en god sæt mænd på sygepleje. En lille håndfuld i hvert fald. Men ja, på den sundhedsfaglige kandidat, der er en lidt større vægt af mænd. Men det er nok 2/3 kvinder, ja. Og så 1/3 mænd. Ja. Så det er... Det er jo lidt det billede, der tegner sig på,
videregående uddannelser i det hele taget. Ja. Og så selvfølgelig særligt de der omsorgsuddannelserne, ikke? Ja. Men også de andre akademiske uddannelser, kan man sige. Kan jeg fortælle mere om de forskellige valgfag? Altså, vi kan i hvert fald fortælle, at... vi kan ikke nå at komme ind på de enkelte valgfag. Nej. Det kan vi simpelthen ikke nå. Men måske kan jeg lige finde et link til de valgfag, der bliver udbudt det her semester. Så kan man få sådan lidt en forsmag. Det er så ikke helt sikkert, at det er dem, der bliver udbudt, når I skal vælge valgfag. Altså, men der er mange, der tit går igen. Så nu sidder jeg lige, og kigger inde på... jeg skal lige finde et link til de der valgfag. Så deler jeg lige det med jer, inden vi runder af. Kommer der flere spørgsmål, Emma? Kan du så holde med det? Ellers så man ikke se de links, du lægger op i chatten. Nå, det er fordi, jeg kom til at sende det kun til dig, Emma. Ja. Jeg deler det lige med alle sammen, beklager. Ja. Men i forhold til valgfag, så kan man sige, at fælles for dem er, at det er lidt kortere forløb, fordi det kun er enten på 5 eller 10 point. Og så ligger de først på tredje semester af uddannelsen. Så det er ikke sådan nogle lange forløb, og det er ikke nogle store kurser, man kan følge over hele uddannelsen. Så det er nok det, der er at sige om valgfagene. De kan beskæftige sig med mange forskellige områder og emner. Det kan jo være udvidet statistik, spørgeskema, interviews, borger- og patientinvolvering, praksisnær forskning, udvidet anatomi, tror jeg også, der er et kursus, der udvider. Så meget bredt, og derfor kan man også få lov til at vælge det, man egentlig synes er spændende. Pædagogik og didaktik, altså det er, der er meget... Der er også er der ikke noget med filosofi også? Jo, der er også feminologi og filosofi som metode. Så meget forskelligt og bredt. Jeg håber, I kan se linksene nu. Vi er simpelthen nødt til at runde af, fordi vi skal også lige nå at holde et oplæg for dem, der er interesseret i kandidatuddannelsen i optometri og synsvidenskab. Der er sjældent overlap med jeres faggruppe, men hvis I er interesseret i det, så kan I logge ind om 2 minutter, så holder vi et oplæg for optometri. Hvis I har flere spørgsmål, så håber jeg, at I kontakter os. Og tak for alle jeres spørgsmål indtil nu. Jeg håber, I har fået svar på det meste. Og husk nu lige det der infomøde i januar. Vi opdaterer siden med det præcise tidspunkt. Hej hej!